Når man skal holde op med at ryge, så taler vi jo om noget, der er en vane/afhængighed. Og når man skal ændre vaner, så er man nødt til at vide, hvad det er, man gør for at kunne lave det om. Og så er man nødt til at beslutte, hvad det er, man vil i stedet for. Så forarbejdet ligger blandt andet i, at man stiller sig selv 5 gode spørgsmål. Det første spørgsmål er, hvor længe har du røget? Og hvor længe har jeg røget? Jeg har røget, fra jeg var 13. Nå, og hvor længe er det? Ja, det ved jeg ikke. Jamen hvor gammel er du? Jeg er så gammel. Nå, jamen, jeg kan ikke regne. Hvor mange år er det? Der er nogle mennesker, der bliver fuldstændig rystet over at finde ud af, hvor mange år de egentlig har røget. Så det må man lige gøre op med sig selv og regne sig frem til. Det næste spørgsmål er, hvor mange gange har du forsøgt at stoppe? Og vi siger udtrykkeligt forsøgt, fordi hvis du, man prøver at holde op, eller man holder op, og forhåbentlig holder du op nu. Og hvad var det, der gik galt? Det, der er vigtigt, det er at lære at drage de erfaringer af tidligere rygestopforsøg, og tage dem med sig nu, og få dem vendt til noget godt. Så hvor mange gange har du egentlig prøvet før? Hånden på hjertet. Hvad er grunden til, at du gerne vil stoppe nu? Det skal man også gøre sig klart. Og hvis man så siger, jamen jeg vil ikke være syg, og jeg vil ikke hoste, og jeg vil ikke have piven i lungerne, når jeg sover og sådan noget. Det er vældig godt at gøre sig klart, hvad man ikke vil. Men det er endnu vigtigere at gøre sig klart, hvad det er, man gerne vil. I NLP, som er en terapiform, der taler man om hen imod og væk fra. Så man går væk fra de ting, man ikke vil, og hen imod de ting, man gerne vil. Der, hvor opmærksomheden er, det er der energien går hen. Så hvis jeg tænker på, at jeg ikke vil være syg, så er det sygdom, jeg tænker på. Derimod, hvis jeg tænker på, at jeg gerne vil være rask og have det godt, så er det det, jeg får. Så det er vigtigt at gøre op med sig selv og ligesom specificere det. Jeg vil gerne have et bedre helbred. Ja, hvad betyder det for dig? Hvad er et bedre helbred? Er det, men jeg synes, at det er sådan, jeg bliver forpustet, når jeg løber og sådan noget. Jamen, så er det din vejrtrækning. Du vil gerne have en let og fri vejrtrækning. Så på den måde, så skal man fokusere på det, man gerne vil. Men gøre op med det, man ikke vil. Og hvad er det, du gerne vil opnå? Det er jo netop, jamen, jeg vil gerne have et bedre helbred, og jeg vil gerne det ene og det andet. Hvad det nu er, du gerne vil. Og så ser vi på en skala fra 1 til 10, hvor vigtigt er det her for dig. Så siger du måske, at den er 5. Det er altså ikke godt nok. Vi skal op og ringe. Vi skal op i nærheden af et 10-tal, og man kan manipulere. Det her handler jo om at manipulere med sig selv på en god måde. Vi ved jo, at hvis man tænker på noget, der gør en trist, så bliver man tung og træt og ked af det. Hvis man tænker på noget, der gør en glad, så bliver man veloplagt. Så hvis du ikke lige ved 7-8 stykker, jamen prøv nu at se væk fra rygestoppet og se, hvad er det, du gerne vil opnå. Jamen jeg vil gerne kunne løbe en halv maraton for eksempel. Som en af vores kursister for nylig. Hun træner til en halv maraton nu, og det hun ikke kunne gøre, hvis hun ikke var holdt op med at ryge. Det er det, jeg gerne vil. Så kan du hele tiden mærke på din vejrtrækning, at du får det bedre. Du kan mærke, at du bliver lettere, når du løber. Så det er vigtigt at specificere, hvad er det, jeg gerne vil? Hvad er det, jeg gerne vil opnå?